Hej bubsier, i dag skal vi igen spole tiden 10 år tilbage, for at vise hvor hård en barndom jeg har haft. Udover at jeg har været en gadehund og har været med i bander, har jeg oplevet noget der var endnu værre. Jeg blev nemlig købt af Morten. Husk at like videoen, fordi det er synd for mig. At bo med Morten har været rigtig lorteliv. Han gad for eksempel ikke at give mig leverpostej. Morten, skal vi ikke bytte med? Nej, Bubi. Morten, jeg kan sgu da ikke tåle det her fucking hundeæde. Jeg sulter mig selv ihjel, hvis du ikke bytter. Jeg fucking mener det, Morten. Prøv lige at høre min mave. Er det ikke vildt? Bubi, du fik også min mad i går. Hvad så? Eller nakkede den. Morten, der er et tidspunkt i livet, hvor man bliver nødt til at gøre en forskel. Hvis man har mulighed for at gøre det, så skal man gøre det. Og ikke kun for sit eget vedkommende. Bubi, hvad fuck snakker du om? Jeg prøver bare at finde på en undskyldning for at få din mad. Jeg så det engang på film, og det virkede. Giv mig nu din fucking mad, Morten. Hør, Bubi, du får ikke min mad. Hvornår? Som I kan se, så prøvede Morten at sulte mig. Og jeg måtte virkelig kæmpe for at få leverpostej. Morten, jeg bider postmanden, hvis jeg ikke får din mad. Okay. Men så må du også gøre dig fortjent til den. Hvad fuck? Giv mig den nu bare. Du skal lave nogle tricks, Bubi. Rul rundt. Du kan sgu da selv rulle rundt. Det er dig, der ligner en romkugle. Okay, Bubi. Hvad siger hunden? Vil du have, jeg skal sige vov eller hvad? Ja. Vov. Du er virkelig dårlig til at lave tricks. Jeg laver kun tricks på pudler. Okay. Giv nu bare på, Bubi. Så sæt dig. Du får mig ikke til at sidde i skidestilling. Morten, hvorfor ligger der en postmand og bløder i vores indkørsel? Det er som om, at Morten han ikke kunne forstå, at jeg var en sød og lækker hund, som også havde behov. Men han tænkte bare kun på sig selv. Morten, klø mig lige. Kom nu, Morten. Længere ned, Morten. Længere endnu. Længere. Det klør faktisk i numsen. Bubi, jeg gider så ikke klø dig dernede. Det er ulækkert. Kom nu, Morten. Klør min fucking røv. Nej, Bubi. Morten, klør du aldrig dig selv i numsen? Jo, måske en gang imellem. Se hvor heldig du er, Morten. Jeg kan ikke engang nå min fucking røv. Måske du bare skal lave lort. Nej, se. Der kom kun luft. Hvad fanden er så det der? Det er jo dig. Nå, men nu klør det ikke mere, vi ses, Morten. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Smid et like, hvis I vil se en video mere af det her. Hej, hej.